Her i sidste del af vores Running Back podcast vil vi rette blikket mod nogle af de spillere, vi anser for at være over- eller undervurderet. Jeg starter ud, og jeg har valgt Bishop Sankey fra Washington, som jeg synes er en smule overvurderet. Jeg kunne egentlig godt lide ham tidligt i processen, men er måske sådan begyndt at være lidt mere kritisk over for ham efterhånden, som jeg har kigget lidt nærmere på ham. Og jeg ser ham flere steder rangeret i top 5 på positionen, og det synes jeg er lige tidligt nok. Jeg har selv rangeret som nummer 8. Altså, jeg synes han har god vision, kan ramme hullet ganske eksplosivt med fart nok til at slippe væk, når han først er kommet ud i åben rum. Har også fart nok til at gå på ydersiden af forsvaret. Han bryder ikke så mange taklinger, som jeg gerne vil se ham gøre. Hvis man ser på hans pass protection, så synes jeg, den er noget tvivlsom. Han vil gerne, men jeg synes ofte bare, at han prøver at kaste kroppen ind i modstanderen i håb om, at det virker. Og det gør det ikke ret ofte. Han har egentlig en nogenlunde teknik, når han bruger den, men det gør han bare for sjældent. Og jeg så kampen mod Stanford, hvor han misser ind til flere blokeringer i pass protection, og det er en, som vi også snakkede om i første del, altså kan man ikke pass protect, så er man altså sat lidt bagud i forhold til at kunne komme på banen, og det kan jeg godt komme til at se blive noget, der holder Sankey lidt tilbage, fordi jeg synes egentlig, som spillestilen langt hen ad vejen, der er han sådan lidt en poor man's Giovanni Bernard, men han mangler måske nogle af de her top evner inden for flere elementer af sit spil, og så er der den her pass protection her, der bare er en rimelig klar bekymring for mig. Jeg har Bishop Sankey rangeret i samme område som Devonta Freeman, som vi snakkede om i forrige del, og det er lidt det samme. Jeg ved ikke, man kan ikke kalde det problem, men alligevel, det er lidt samme stil, jeg ser, at Bishop Sankey skal helst ud i udmord, man skal helst bruge som receiver. Jeg synes, han spiller for, han vejer alligevel de her 209 pund, og der er ikke så højt, men han vejer de her 209 pund, han burde spille mere fysisk, synes jeg. Man kan sige, at han har fået stor succes i den her sæson, og derfor kan man jo egentlig ikke rigtig klandre Washington trænerstab for det, men Sankey er skyld i, at en anden tight end, Austin Sparian Jenkins, ikke har fået den produktion, som han fik i forrige sæson, fordi at Washington simpelthen er gået mere over til løbespillet i stedet for at kaste bolden. Og det synes jeg er, som sagt, nu Sankey fik succes, så det er svært at laste Washington egentlig, men jeg synes alligevel, det er ærgerligt, fordi at de havde gang i noget rigtig fornuftigt kastespil i forrige sæson. Og jeg synes ikke, at Sankey er, han er ikke den top running back, som efter min mening kan berette i, at man går væk fra et så farligt våben som Safarian Jenkins, for det til skyld også Caden Williams, deres wide receiver, som ikke er i draft. Jeg ser ham sådan lidt som, ja, jeg synes også, han er over det. Ja, jeg kan så også lige tilføje, at han har jo også i løbet af hele sin karriere hos Washington været en arbejdstest, så han kommer jo ind i ligaen med en del carries på samvittigheden. Og som nævnt sidste del, det er ikke fordi det er en stor bekymring, men det er dog også værd at have med, at han ikke kommer ind med fuldstændig friske ben som jo, jo. Men en ting er Sankey, men altså hans tilstedeværelse hos Washington har gjort, at de har løbet bolden mere i den her sæson, end de har gjort de andre sæsoner. Og det synes jeg bare er lidt ærgerligt, og det er altså på grund af Sankey, fordi han har haft den her succes. Men jeg vil så også sige med Sankey, at ja, du kan godt tage det som et minus, at han lidt har været en workhorse, men på den anden side set, så synes jeg egentlig også, at det er imponerende, at han med hans rimelig lille frame har formået at holde sig skadesfri, på trods af, at han er blevet brugt rigtig, rigtig meget, så han har vist, at han er
Han har holdbarhed. Ja, han er en af de running backs, som rent faktisk kan holde til at have bolden rimelig meget, på trods af, at han i spillestilen minder lidt mere om den lille running back. Jeg synes så også, at han i forhold til en Devonta Freeman, jeg er egentlig enig med Henrik i, at han skal ud i det 8. rum, men jeg synes alligevel, at han har væsentligt mere power og styrke i sig, end Devonta Freeman. Ja. Altså, jeg er ikke bekymret på samme måde i at sende ham ind igennem midten, som jeg ville være med Devonta Freeman. Nej, men jeg har egentlig også Sankey. Jeg kan godt lide Sankey i løbespil. Jeg er ikke så bekymret omkring heller at sende ham op gennem midten. Det der bekymrer mig, det er primært hans pass protection evne, og det er jo igen det, vi snakkede om. Det kommer bare til at sætte begrænsninger på ham. Hvor han gør det samme, som det var en til Freeman, bare har lidt mere styrke. Det gør han ikke. Men det gør han ikke. Det er, nej, jeg synes, jeg kan egentlig okay lide Bishop. Ikke at jeg forventer, at det er helt stort ud fra ham, men jeg kan sagtens se ham have en effektiv rolle som en, third down-agtig running back, altså vel og mærke en, som du kaster til en, som du skal ud i det åbne rum. På den måde kan jeg godt lide Bishop. Ja. Men hvem har du så taget som den, du vil hive frem her? Jeg har taget James White. Det har jeg, fordi at James White, han har ikke nogen åbenlyse styrker som sådan, rent fysisk. Er der ikke særlig meget, der skulle tale for, at han kunne spille med på NFL-niveau, og derfor så bliver han, så bliver der heller ikke rigtig snakket om ham. Han var klart den mindre talentfulde running back af de to, de havde hos Wisconsin med Melvin Gordon, og ham kommer i øvrigt til at hype rigtig, rigtig meget til næste år, og James White. Men James White har alligevel været produktiv hele vejen igennem, og det er han, fordi at som løber kan han alle de fundamentale ting, som vi har let efter, eller dem vi nævnte i den første podcast, i hvad vi kigger på ved running backs, der kan han en stor del af dem. Han har en udmærket vision, han rammer hullet relativt hårdt, på trods af, at han egentlig er en lille running back, så virker han til at have okay power, og hans ben bliver ved med at køre. Og det er nok til, at jeg godt kan se ham gå ind og have en fin NFL-karriere. Jeg tror aldrig, han bliver sådan en fast starter, men som en spot starter, backup running back, tror jeg, man kan få rigtig, rigtig god værdi af ham sent i draften. Jeg ser umiddelbart White som lidt en jack of all trades, master of none. Fuldstændig korrekt. Ja, altså der er ikke noget, han gør fremragende, der er heller ikke noget, han er dårlig til. Sådan lige omkring gennemsnittet i de fleste ting, og jo, det bør være nok til, at han kan finde en rolle i NFL. Men jamen, jeg tror aldrig, han bliver nogen profil overhovedet. Men et sent valg, der kan da fint være det der. Ja, men altså det der er med James White, han er 4-årig, spillet 4 år hos Wisconsin. Han startede sin karriere med at være backup for Monty Ball. Klar backup, men dog brugt relativt ofte. Så gik Monty Ball i draften, alle tænkte, nu får James White endelig chancen. Så var det så lige ham her, Melvin Gordon, han kom frem og ret nemt overtog starterjobbet, så James White igen blev backup. Og det er der, hans rolle er. Altså, han er ikke førstevalg, men er måske heller ikke andenvalg i NFL. Men igen, den her find a spot. Fordi jeg tror godt, at han kan blive sådan en fornuftig change of pace, enkelte spil running back. Men han har heller ikke været backup hos Wisconsin, fordi at Wisconsin ikke som sådan troede på ham. Nej. Egentlig efter Monty Ball gik i draften, der var der rimelig mange af Wisconsin fans og så videre, som egentlig troede, at James White, han var en kommende potentiel Heisman-kandidat. Men han blev bare slået af en mere talentfuld running back bag sig. Så han er hele tiden spillet på hold med nogle talentfulde running backs. Og så har han været temmelig effektiv, når han har fået chancen. Mm. Henrik, hvem har du taget? Jeg har valgt Isaiah Crowell fra Alabama State, og vil lige starte med en lille historietime. Altså han blev i 2010-2011, eller op til 2011-sæsonen, da han var en femstjernet rekruttering. Det er det højst rangerede, man kan blive rekrutteret som, og kom til Georgia University, hvor han i 2011-sæsonen som freshman,
spillede rigtig, rigtig godt. Rigtig fornuftigt. Siden kom det frem, at der var i løbet af sæsonen her, det rygter det her, så man skal lige tage det med grænse alt. Men at han var sådan lidt en drama queen, han skabte lidt postyr i omklædningsrummet, han troede lidt for meget om sig selv, og var i det hele taget ikke så vildt lidt at holde kammerater, siges det. Hvad det så ikke siges, men som er faktum, det er, at han blev sigtet for medvirken til våbenbesiddelser. Kom for retten på det, og de sigtelser, de frafaldt sig senere hen, men det betød dog, at han blev fyret fra Georgia. Og så er det, man kan tænke lidt på, at altså, var det virkelig nok til at fyre ham, eller var der også noget om det her drama queen? Var der i øvrigt også noget om, at de havde en fyr, der hed Todd Gurley, stående i baggrunden? Mm-hmm. Men hvor man altså er, han blev fyret, og han valgte så at tage et skridt ned. Fordi når man gør det, så er der ikke regler om, at man skal sidde ude i en sæson. Så han tog et skridt ned, eller han tog faktisk flere skridt ned, til Alabama State. Og hos Alabama State, der har han fortsat med at spille virkelig, virkelig godt. Og det er egentlig det, man vil se med de her small school prospects. De skal dominere deres niveau, altså det, der hvor de spiller. Og det har Crowell gjort, og han har ikke lavet noget som helst ballade. Mens han har været hos Alabama State, han er for øvrigt også blevet far, og det har det jo med at ændre folk. Så han spiller med det, man kalder chippernes shoulder. Altså han vil bevise noget, han vil bevise, at det var forkert, kan man sige, at fyre ham på Georgia. Nu er det så ikke på grund af hans spil, han blev fyret, men smidt ud. Men han spiller for at vise, at det var en fejl, og at de skulle beholde ham, selvom han måske var det til lidt problemer for dem. Jeg synes, at han er en virkelig, virkelig interessant running back, der løber tungt. Han er stor fyr, 224-225 pund. Han går ikke så højt, men han spiller tungt, og han har nogle gode finter, både crossfinter, andre finter, jump cuts, swim move, de her ting, som vi har været inde på i nogle andre, i de andre segmenter. Han er en god receiver, han ser banen godt, han læser spillet godt. Der er de her off the field issue, men de ligger lidt bag ham. Hvis der ikke kommer nogen, så vil jeg ikke blive overrasket, hvis Isaac Grail, han bliver den bedste running back ud af den her klasse. Og det er der flere andre, der også er enige, kan jeg sige. Altså en Dane Brugler fra CBS har kaldt Crowell den mest talentfulde running back i klassen, og sagt, at hans talent alene er værd at vælge i første runde. Til gengæld er der så også bare de her off-the-field bekymringer her. Altså Nolan Navarrocki, der skriver fra NFL.com nu, han har skrevet, at han beats to the tune of his own drummer. Og kalder ham ekstremt umoden med en historik af off-field bekymringer. Mm. Så det er jo... Ja, det er jo det her, tager man chancen på talentet, så er det, altså det, ja, high risk, high reward. Så kan man selvfølgelig diskutere, hvor meget det risk der er, hvis man vælger ham ned i de senere runder, hvor det måske meget vel kan ende med, at han er til rådighed. Jeg vidste ikke det her med, at der var andre, som også havde talt ham op, men det er jo så fordi, at de har sms'et og ringet til mig og hørt min vurdering, så det er selvfølgelig fair nok, at de stjæler mine ord, men sådan er det jo. Det jeg bare siger, det er, at ja, han har domineret hos Alabama State på et ganske lavt niveau, men han har altså også tidligere, ganske vist, der har han altså også spillet rigtig godt i college footballs stærkeste konference hos Georgia, så hans talent er ubestrideligt. Så er spørgsmålet så, om man tør løbe an med hans lidt af tvivlsomme karakter, men altså, som sagt, der har ikke været noget de sidste år. Jeg kan egentlig ikke tilføje noget, jeg er fuldstændig enig med dig hele vejen igennem. Ja. Okay, men lad os gå videre og få nogle pandekager. Henrik, hvem vil du lige have vendt lidt i luften her til allersidst? Jeg har taget Vanderbilt's running back Wesley Tate, som jeg personligt har rangeret som undrafted, så det er faktisk ikke, fordi jeg mener, der er noget specielt ved ham overhovedet. Men det åbner muligheden for NFL-experts,
årets draftsæsons første funback. Wesley Tate, han er bror til Golden Tate. Det er da ikke helt meget funny, men nu har vi gjort det. Og hvad kan du så sige om ham som spiller? Jamen altså, han er ikke særlig speciel. Altså, Vanderbilt, de har Jordan Matthews som wide receiver, og det er deres våben. Altså, Wesley Tate, han kan tage presset af ham, forstå på den måde, at han i ny og næ kan få 3 yard, 4 yard, 5 yard. Men det er det. Altså, der er ikke noget breakaway over ham overhovedet. Ja. Jonsson, hvem vil du hive frem? jeg vil tage Charles Sims frem. Og det er egentlig bare for lige at forlænge snakken om, hvad det er, man leder efter i running backs. Fordi Charles Sims er i den her klasse den running back, hvor jeg kan sætte flest flueben ud fra alle de ting, jeg kigger efter ved en running back. Mangler godt nok at kunne se noget short area quickness i ham. Jeg synes, han... Man tydeligt kan se, at han har nogle begrænsninger i forhold til sine atletiske evner. Han løber også lidt for højt til at have et godt pad level og har en lille smule ball security. Men bortset fra det, så kan man kun sige, at han har en udmærket vision. Han har en god størrelse, løber med fin power. Og så er han nok den running back i klassen, hvor du har den bedste kombination af, at han både kan gribe bolden og at han er... Ja, klassens bedste pass protector af running backsene. Og på den måde, der kan jeg... Der er han en af de running backs i klassen, hvor jeg er allermest sikker på, at han nok skal komme ind og bidrage med et eller andet. Jeg har meget svært ved at se ham have potentialet til at blive en speciel back. Men i forhold til at kunne klare alle de opgaver, du som head coach gerne vil have din running back til at klare, så skal han sgu nok klare jobbet. Han er en coach's dream, sådan som jeg ser det. Jeg er egentlig langt henvendt. Jeg har set ham sammenlignet lidt med en Matt Forte tidligere i processen. Og det er jo også den her... Det er jo netop den her kombination af, at han er nok den mest naturlige receiver, i hvert fald af alle de her running backs. En yderst velfungerende blokeringsspiller også, og kan tage løbende op gennem midten, kan gå på ydersiden. Jeg er fuldstændig enig, jeg har skrevet det præcis det samme. Løber en smule for højt, og har kæmpet med fumbles. så jeg er helt enig på det med, og han mangler også noget speed. Men et bundsolidt prospect uden nogen nævneværdige huller, det er jeg ganske enig i. Interessant nok, så har han også vist, at han faktisk har evnen til, at man godt kan sætte ham lidt ud på ydersiden og bruge ham som en slags receiver. Ja, ligesom man kan line op i slotten. Det er måske ikke det, jeg vil bruge ham til i NFL trods alt, men han forstår hele princippet omkring det at løbe ruter og løber dem ganske effektivt. Han har lært det hele og på den måde dependable for hans holdkammerater, uanset hvilken rolle du sætter ham til, og det ser jeg stor pris på. Jeg er ganske enig. Jeg har valgt Jeremy Hill fra LSU. LSU, de har jo sådan i tidligere år, der har de jo kørt en meget heftig rotation på running back positionen. Det gik de lidt væk fra i sidste sæson, hvor Hill han trak lidt større del af læset selv, og han havde en rigtig produktiv sæson. Han er 6 fod 1, 233 pund, men jeg synes, han har mere fart, end man lige umiddelbart forventer af en spiller på den størrelse der. Hans spillestil er måske så ikke helt så afstraffende som en Carlos Hyde, Ohio State-spiller, der også er den her 6 fod 230 pund, så også store og tunge back. Og indimellem så virker det lidt som om Hill, han bliver taklet lidt for lidt. Bouncer sin spil unødvendigt indimellem, men han kan sagtens tage de her 4 yards op gennem midten. Jeg synes, han er en god receiver ud af backfielden. Han kan pass protecte ganske, ganske fint også. Altså, er et rigtig, rigtig fint talent. Der er nogle off-field bekymringer med ham. Han har været anholdt tidligere. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var for, men... Det var for seks mænd mindre år. For det? Ja. Så altså, der er noget der forholdene at kigge lidt nærmere på, men altså, talentet alene er der i hvert fald for Jeremy Hill. Også fra, at det selvfølgelig er lidt bekymrende, at vi kunne se, at Michael Ford, han ikke var talentfuld nok til NFL sidste år. Han var tydeligvis mest talentfuld running back, der var hos LSU året inden.
Michael Ford er trods alt stadig på, på Bears. På Bears, ja. Ja, det eneste jeg lige, bortset for det, så i, altså bortset for den anholdelse, som vi lige snakker om, så sidste år, der blev han også anholdt for noget uorden på en, på en bar, hvor han, han simpelthen slog en anden mand ned. Så i vores quarterback podcast, der, og Jonas, nu må du lige bakke mig op, fordi at du var ikke med i den. Peter, han sagde ordene clean og LSU i sammensætning. Det hænger bare ikke sammen. Det gør det i hvert fald ikke. Hvor det har du fået altså den i dag fra, Peter? Ja, lige præcis, ikke? Jamen undskyld, det, jeg ved godt, det er noget, det er noget værre noget, men Zach Mettenberger har altså været clean, siden han kom til LSU. Ja, men den går ikke. Ifølge meldingerne. Hvad ligger du i ordet clean? Ja, okay, rolig nu, ikke? Jeremy Hill, han er i hvert fald ikke clean, men han er en dygtig running back, og jeg giver dig det, det er alt det, du siger. Men det er lidt igen, at ja, som vi har jo ligesom været inde på det med alle de her running backs, der er så mange af dem, der har nogle røde flag uden for banen. Ja. Okay, skal vi lige til allersidst prøve at runde en DeAnthony Thomas. Oregon running back, 5'9", 174 pund. Det her års Tavon Austin, eller hvad? Nej, det her års Denard Robinson, vil jeg hellere sige. Han er det her offensive weapon, som han er ikke rigtig running back, han er ikke rigtig wide receiver, han er ikke rigtig noget andet end mamma for. Og der kan man virkelig snakke om det her finder spot, fordi han er et rigtig, rigtig farligt våben med god vision, virkelig, virkelig god acceleration og gearskifter simpelthen. Altså han kan virkelig justere sin fart alt efter hvad han nu engang ser på banen. Så hans, altså han er dygtig running back, han er dygtig receiver, men han er bare ikke rigtig nogen af delene. Han er det, som Jacksonville døbte offensive weapon i forbindelse med Denard Robinson. Hvis man tager den af Anthony Thomas, så er det af samme grund. Du også tager Dixon Kloster jo, som Chiefs valgte for nogle år siden. Det her offensive weapon, og der er han rigtig, rigtig farlig. Ja, og man kan sige, man kan dele det lidt op, altså han har, som du siger, fremragende, god vision, fremragende acceleration, fremragende short area quickness. Hans boldsikkerhed har jeg ikke umiddelbart noget at udsætte på heller. Og han er en god receiver, men hans, altså, jo, og han er lynhurtig, men han har ingen størrelse. Han har ikke vist, at han er super holdbar. Han kan ikke pass protect, eller formentlig kan han ikke, han har nok aldrig gjort i det hos Oregon, og med den størrelse der, så skal han ed og fløjt med at have god teknik for at kunne håndtere de modstandere, han vil stå overfor. Og det er svært at line ham op i backfielden på tredje, altså det er svært at finde ud af, hvad er det for en rolle, man skal bruge ham i. Det er svært at line ham op som running back, og så og have den her uforudsigelighed her. Altså jo, han kan selvfølgelig gå ud og løbe ruter på tredje down, men altså man ved, at at han ikke bliver inden for pass protect i hvert fald, så der er han allerede lidt begrænset. Ja, der er det med om, at du skal have ham ud i open field, før at han kan noget som helst, ellers så er han ubrugelig. Ja. Og det kræver noget kreativitet, og i den forgangne sæson har der ovenikøbet været skuffende, hvad han havde i produktion. Han var så også meget skadet, ja, men det er også en stor bekymring i forvejen lille spiller, der har skadesproblemer i college. Det bliver svært at se, men det er rigtigt, at hvis man først får ham ud i open field, så er han en af de spillere, der kan tage den til huset. Der er jo et angreb, der passer perfekt til ham. Og det er jo det Oregon-angreb, Chip Kelly, han kørte. Så ja. Altså, han er jo det oplagte bud på en spiller, der ender hos Eagles. Dermed ikke sagt, at det sker, men altså, det er hans bedste fit. Det er Eagles. Og ja. Nu har de så lige hentet Darren Sproles, som vel i princippet bare er en ældre typer. Ja, med lidt noget bedre evner i pass protection. Jo, bevare. Han er bedre end Anthony Thomas, ja. Men som type er det vel lidt det samme. Og det er så også derfor, det bliver meget, meget svært at finde en plads til ham, fordi han kan ikke noget pass protection, og det eneste tidspunkt, du kan amende det på oplagte passing downs et eller andet sted. Ja,
men lad det blive det sidste ord i den her omgang. Næste gang så retter vi blikket mod nogle af de spillere, der skal ud og gribe bolde i NFL her i den kommende tid. Og det er ikke cornerbacks og safeties med interceptions, det er wide receivers. Tak for den her gang.